Tak for det. Jeg har glædet mig til at komme og være blandt jer. Jeg vil starte med at bare lige introducere mig selv lidt kort. Jeg har mange kendte ansigter. Jeg har mødt alle mine forskellige steder her i landet, men så er der nogle enkelte, jeg ikke har mødt og kender. Skal jeg stå der i stedet for? Ja, det er bedre. Okay. Så kommer du med på billedet. Men og for jer, der kender mig, så er det nogle gange godt også at lige blive mindre om, hvem det er. Yes, Peter Tinggaard hedder jeg. Jeg er uddannet teolog fra Aarhus Universitet, så det er jo ikke så langt herfra. Men da jeg var i gang med studiet, så greb Gud mit hjerte med det med bøn. Så jeg vidste, at jeg skulle ud og være almindelig præst. Jeg vidste, det var det med bøn. Jeg begyndte allerede at vide rigtig meget og læste mange bøger om det, og bare begyndte at forfølge det. Da jeg var ved at være færdig med teologistudiet, så tog jeg på sådan en 3 måneders bønneskole op i Norge med ungdom opgave, sådan syd for Kristiansand. Vi har sådan en base der. Jeg tænkte, nu havde jeg fået en masse til hovedet, en masse til teologi og teorier, og jeg havde brug for noget til hjertet. Og det fik jeg. Anden dag, jeg var der, første hele dag, så var der en meget sød norsk pige, som stod for hele dagen. Og jeg tænkte, wow, jeg var solgt. Hvad bedre at få med hjem fra sådan en bønneskole, end at tage en af medlederne med sig hjem? Så har man ikke bare fået 3 måneders skole, så får man også undervisning i bønne for resten af livet. Så vi blev gift et års tid senere, min kone og jeg, fra Jofred fra Norge. I dag har jeg fået 3 børn. Samuel, som er 15, Sofie, som er lige blevet 13, og Simeon, som er 10 år. Så jeg har ofte en af børnene med, så kommer de med input og sådan noget. Masse liv og med af det. De både elsker at være med far på tjeneste, så de vil både gerne bede for mennesker at profitere af det ene og det andet. Og sidst så havde jeg min datter med, og så fik hun til opgave, at hun er meget profetisk, og så er hun super dygtig til at tegne, så hun fik til opgave, at hun til at tale. Og så skulle hun sidde og se på salen, og så finde en anden person, og så lave en profetisk tegning, og så aflevere den efter gudstjenestens person. Og så gjorde hun det hele hjertet og afleverede og forklarede, hvad hun synes Gud havde talt til hende. Så. Men ja, det er vel. Jeg er for cirka 5 år siden, så ledte Gud mig til at starte en fastebevægelse i Danmark. Det kunne jeg godt bruge lang tid om at fortælle, men jeg oplever, at det skal jeg ikke i dag. Det kan I gå ind på hjemmesiden, der er både videoer, der fortæller det og forklarer en faste for Danmark hjemmesiden. Men det korte lange var, jeg synes Gud havde vækket mig i nat. Eller faktisk en stærk dæmonisk tilstedeværelse i rummet. Jeg vågnede med sådan en voldsom tyngde på, og jeg vågnede, at jeg hørte mig selv bare sige Jesus højlydt. Og så i det, jeg sagde, da jeg vågnede, så var det bare brudt. Og så var det som om, at Gud havde de næste 2 timer, så downloadede han bare den ene tanke efter den anden. Og en af dem, det var det med faste for Danmark. Han ville skulle starte en faste for Danmark-bevægelse, og målet med det her bevægelse, det skulle være vækkelse, at vi skulle sætte os for at bede og faste, indtil vi ser forvækkelse. Og det er hjertebaget, som jeg bærer. Jeg har sådan en voksende oplevelse af, at der skal være landstækkende vækkelse i Danmark, før Jesus kommer igen. Amen. Vi skal have, vi har set brudstykker, vi har set begyndende tiltag, vi har set områder. Men hvis man sammenligner med mange andre nationer, Sverige, Norge eller andre, så er den der form for landstækkende vækkelse, som virkelig har ændret DNA'et af et land og sådan noget, det mangler vi at se. Så det er noget af det, jeg forfølger. Og som en del af det, i bevægelsen i faste for Danmark, så udgav jeg så den her bog, Guds nøgler til vækkelse, som Mogens delte en historie fra. Og den gjorde vi målrettet, fordi at hvis vi skal have tro for vækkelse i Danmark, så er det godt at have nogle historier og vidnesbyrd for, hvad Gud har gjort og lænet sig op af. Og det, som er så fantastisk ved den her bog, det er, at i Argentina på det tidspunkt i omkring 50 og frem, der var det et af de mest lukkede lande i forhold til vækst i evangelierne, for missionærer. Når missionærerne samles for os, så finder ud af, hvor mange kommer til at tro, hvor meget vækst er der i dit område, hvor meget ser I af frugter, så var Argentina på øverst på listen af dem, hvor der var mindst frugter. Typisk missionærer kunne være i Argentina i 20, 30, 40 år, en helt sådan tjeneste tid, og så oplevede et par mennesker gav deres liv til Gud. Den der lille menighed, som Mogens beskrev der i starten, hvor de var, jeg tror det var 8 medlemmer,
der de to missionærer, der har været der før dem, de var stolte af, vi har 8. 8 i vores. Det er meget flot. Og vel at mærke, første gang han så kommer til menigheden og begynder at have sin gang, så prøver han at sige, lad os have nogle møder ud over de der søndagsmøder. Lad os have en bedemøde en gang om ugen, og så lagde jeg det på det bedst selv tænkelige tidspunkt, hvor de let kunne komme, og der kom ikke en eneste. Så da Gud, efter Gud havde vagt ham, sagde til ham, nu skal du holde 4 timers bedemøde med menigheden, og de skal komme hver dag, og de skal være på det her tidspunkt om aftenen indtil fra 6 til 10, indtil der ikke er kørelejlighed længere, så tænkte han, ja, Gud, jeg skal nok adlyde med, der ingen, der kommer. Og så fortalte Måns den videre historie. Det var Guds idé, de kom, og de adlydte Gud, og det var startskuddet på det. Derfra gik det skridt for skridt mod vækkelse, som vælte op og ned på Argentina. Og vores tanke er, at Gud kan gøre det i Argentina. Et af de mest lukkede lande, der var på det tidspunkt. Næsten ingen frugter. Det er så kan han gøre det i Danmark også. Og derfor har vi giver den her, den kan downloades gratis på hjemmesiden. Vi sælger den næsten uden fortjeneste til alle, der er med i bevægelsen, for at give den videre. Og så har vi også sat prisen på 100 kroner, som er billig til, og hvis folk køber flere, så forhandler vi gerne. Jeg har givet rigtig mange bøger væk, fordi vores formål er ikke at tjene penge. Vores formål med den her, den skal ud. Fordi den her bog gør et eller andet til at skabe tro, men når Gud kan gøre det der, så kan han gøre det i Danmark. Og når vi beder om det, så har vi brug for at have tro for det. Ikke så bare en ønsketænkning, den der voksne indre tro, for ikke bare noget Gud vil, men Gud kan gøre det i Danmark, så bliver det nogle helt andre forbedere. Yes. Så jeg ved, jeg så hende her, hvis det ikke flere derude, så jeg har haft en kasse med. Så hvis nogen, der er interesseret i at købe den, så kan I købe den til... Er I gode mennesker, søde mennesker, eller hvad? Meget søde. Vi sælger den til 50 kroner i dag. Yeah. Ikke også? Jeg har kun én kasse med, så det er dem, der er. Men det er simpelthen hjertet, vi har. Det er simpelthen ikke at tjene penge. Ham der, Edwin Møller, som har skrevet på, han sagde også, at du har oversat den gratis. I skal ikke give noget for at oversætte den. I må bare løbe med det. Og det samme hjerte har vi haft. Det handler ikke om at tjene. Det handler om, der er noget, der skal ud. En historie, der skal ud, så at folk kan blive grebet af den. Yes. Noget af det, som er blevet så levende for mig i min vandring med bøn og faste, det er en voksende bevidsthed om, at det handler om Jesus. Det handler om Jesus. Det er ham, der står profetisk om i salme 2. Spørg af mig, og jeg vil give dig nationerne som dit arvelod. Det er Jesus. Han har vundet. Så det er ikke os, der skal ind og bevise, at vi er værdige til at tage Danmark. Det er Jesus, der er værdig, og det er os, der skal forbindes med ham og blive grebet af ham og komme ind til ham på en måde, så at han kan betro til os det, der allerede tilhører ham. Så i dag, det Gud har lagt på mit hjerte, jeg skal tale om, at Jesus er vores ja. Og det er for mig den bedste måde at koble os til den, Jesus er. For hvordan kan vi forstå, hvem han er, så vi selv kan få det? Jeg vil starte med at synge en sang her, og så slutter jeg af en sang også. Jeg skal lige låne en tærlig ledning her fra en guitar. Så kan I lige bede for mig, ikke? Så det er sådan. Sangen har skrevet også efter jeg startede i min proces med at være med at bede for Danmark og faste for Danmark. Så jeg skrev den her sang, hvor jeg virkelig fokuserer på at bringe Danmark til korset. Så jeg starter i sangen med at bare se på Danmark som det er. Der er nok af ting, der er negative at se på i Danmark. Men i det, jeg så vender mit blik væk fra Danmark og hen til korset, og alle de løfter, der ligger i korset, og hvad Jesus virkelig har præsteret i korset, og bliver grebet af det, så sker der noget, og det vil I så opleve, når jeg synger sangen også. For så vender jeg til slutningen af sangen, så vender jeg tilbage til begyndelsen igen.
og synger om Danmarks tilstand. Og det, I vil opleve, det er, når vi kommer dertil, så er de der problemer i Danmark, de er blevet så små i forhold til, når man har set, hvad Jesus har lovet os, hvem Jesus er, hvad han har gjort for os. Når vi ser, at landet lyder,
så håber vi på Jesus, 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 du er vort håb. Når vi ser, at mørket tager til, når vi ser, at gudløse råder, så håber vi på Jesus, Jesus, Jesus. Vi håber Jesus, Jesus, Jesus. Vi håber Jesus, Jesus, Jesus. Vi håber Jesus, Jesus, Jesus. Du er nærmere alt. Du er kongernes konge. Du har sejret over alt, alle fjender. Så vi håber Jesus, Jesus. Ikke også, når man først får øjnene på Jesus, og hvem han er, hvad han har lovet os, så blegner problemerne. Så bliver den der begyndelse af, ja, det ser slemt ud med Danmark, men når han har sonet alle vores synder som nation, når han har båret alle vores forbandelser, når han har taget alt, hvad der var vendt negativt imod os, og når han har åbnet op for alt, hvad himlen har at give af velsignelser, så er det, der er imod os, småtterier i forhold til det, som er for os. Og det er alt sammen ikke noget i, hvad vi gør os fortjent til det, i forhold til dem, Jesus er. Jeg har lavet sådan en terning. Er der nogen, der kan se, hvad der står? Gange 6. Den skal vi bruge lige om lidt. Men vi skal først bare lige se på nogle vers om Jesus. Bare lige få øjnene festet ind på Jesus og dem, hvad han er. Vi tager en del vers fra Efeserne kapitel 1. Og jeg løber bare lige hurtigt igennem. Det er ikke et bibelstudie, det er bare for at blive grebet af Jesus og hvad der er, Gud har givet os igennem Jesus. Efeserne 1:3 står der: lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. I Kristus har velsignet, det vil sige ikke vil velsigne, har velsignet al himlens åndelige velsignelse. Gud han er i himlen, så det må altså sige, at alt hvad Gud har at give, har han givet os i Jesus. Og det er altså ikke så lidt. Det er ikke så lidt. Videre i kapitel 1, så står der i vers 7, i ham har vi forløsning ved hans blod, tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde. Igen, i ham, i Jesus, der har Gud løskøbt os, og han har tilgivet os. Vers 11 står der, i ham har vi også fået del i armen. I Romerbrevet 8:17 så siger det, at vi er medarvinge med Kristus. Det er en måde, at Paulus siger det derfor, siger, at det Kristus arver, der arver vi sammen med ham. Fantastisk udtryk. Så alt, hvad Jesus fik, og som jeg nævnte tidligere, Salme 2 taler profetisk om, at Jesus han arver nationerne. I ham er vi velsignet, alle himlens åndelige velsignelse. I ham er vi medarvinge til alt, hvad Jesus har fået. Så står der nogle skønne vers i vers 17-23. Jeg beder om, at vor Herre, Jesu Kristi Gud, herlighedens Fader, vil give jer visdom og åbenbaringens ånd til at erkende ham, med jeres hjertes øjne oplyst, så I forstår, til hvilket håb han kaldte jer, hvor rig på herlighed hans arv til de hellige er, og hvor overvældende stor hans magt er hos os, der tror i kraft af hans mægtige styrke. Men den magt virkede han i Kristus, da han oprejste ham fra de døde, og satte ham ved sin højre hånd i himlen, højt over al magt, al myndighed, magt, kraft, herskermagt og hvert navn, som nævnes kan, ikke blot i denne tidsalder, men også i den kommende. Alt har han lagt under hans og Jesu fødder, og han har givet ham Jesus som hoved over alle ting til kirken. Den er hans lægeme, fyldende af ham, der skaber hele sin fylde af alle. Men de her vers, det er vel lige specielt skal lidt mærke til, det der, hvor der tales om, at Gud han vil give jer visdoms og åbenbaringens ånd
til at erkende ham. Ordet erkende er det græske ord epignosko. Gnosko er at kende. Epi er, for eksempel når der i kærlighedskapitlet taler om, at vi skal kendes fuldt ud, ligesom vi selv er, vi engang skal kende fuldt ud, ligesom vi selv har kendt det ord epignosko. Så det er en form for at kende i endnu større grad. Så her siger Paulus, at han skal have visdommens og åbenbaringens ånd. At Gud skal salve jer til at erfare Jesus. Til at se ham. Til ikke bare se ham, til virkelig at kende ham. Og så bruger han det billede, at jeres hjertes øjne må være oplyst. Og jeg elsker billeder på den måde. Jeg har ligesom set svør, vi har været væk. Og ud fra mit hjerte ser jeg Jesus. Og så siger han, så går han videre til at sige, hvis I får visdommen og åbenbaringens ånd, så I virkelig erfarer, hvem han er, så jeres hjertes øjne bliver oplyst, så jeres hjerte ser Jesus. Så går han videre, så I forstår. Og det er altså i det at se Jesus, så når jeg ser og virkelig kender Jesus, så kommer det her som en frugt af det, at erkende Jesus, at opleve, hvem Jesus er, så vil jeg forstå, hvilket håb han kaldte mig til. Jeg vil se Jesus, og ud fra at se Jesus vil jeg opdage håbet i alt. Mødet med Jesus vil lukke op for håbet. Så står der videre, hvor rig på herlighed hans arv til de hellige er igen, så I forstår. Vis dig med åbenbaringen, så I virkelig lærer at kende Jesus. Og når I så ser Jesus, så vi se, hvor rig, hvor herlighed den arv, I har her. Ikke, det er ikke teori at tale om, det er møde med Jesus. Hvor I virkelig lærer ham at kende, og i mødet med Jesus, så vil det møde gøre, at I ikke bare ved teorien, og vi har så meget teori i vores kirke, men det vi har brug for, det er at møde Jesus, og så få en livsforvandlende åbenbaring, så vi forstår fuldt ud, hvad det vil sige, det håb, der venter os. Hvad det vil sige, den arv, vi har. Eller som det sidste, han siger, hvor overvældende stor hans magt er i hos os, der tror i kraft af hans mægtige styrke. Amen. Alt det skal vi få åbenbart at se Jesus. Mm. Så han siger, jeg beder om, at I må få visdommen og åbenbaringens ånd til at erkende ham. Mm. Til at fuldt ud forstå og mærke og erfare, hvem han er, så jeres hjertes øjne bliver oplyst. Mm. Rettet ser Jesus, og når I ser Jesus, så ud fra Jesus, åbenbaringen af Jesus, vil lukke op for alt det andet. Håbet vil eksplodere. Herligheden og alt, hvad Gud har givet jer. Fordi Guds plan, det er, at jeg i ham, han har velsignet os. Det er i ham, vi er tilgivet. Det er i ham, vi er medarvinge. Det er der, nøglerne er. Det er ham, der er døren. Det er i ham, at visdom og kundskabens nøgler er skjult. Det hele er i ham. Og vi skal ikke blive nogle nye religiøse kristne, der er så gode i os selv, at vi har svarene i os selv. Guds løsning er Jesus. Amen. Ikke også, Guds løsning er ikke dig. Men du kan blive Guds løsning, hvis du går igennem Jesus. Jesus vil gerne bruge dig, men Gud vil ikke have andre guder. Løsningen er Jesus. Yes. Så derfor har jeg en tale om, at Jesus er vores ja. Og det tager sig udgangspunkt i et kendt vers fra 2. Korinterbrev, kapitel 1, vers 20. 2. Korinterbrev, kapitel 1, vers 20. Der står, for alle Guds løfter har fået deres ja i ham. Yeah. Derfor siger vi også ved ham, vort amen, Gud til ære. Når jeg har mediteret over det vers, så har jeg også på en måde, så det lidt ændret i min måde at læse det på. Vi har nogle lovsange, hvor vi synger, at alle løfterne får deres ja og amen i Jesus. Og derfor får vi det lidt sammenblandet. Men jeg kan godt lide, hvordan det står faktisk i den autoriserede oversættelse her. Det bliver meget synligt. Jesus, han er vores ja. Det er i ham, vi har fået Guds ja. Jesus, han er vores ja. Og hvad er vores opgave så? Vores opgave er ikke at blive et nyt ja. At være retfærdig, som han var retfærdig. Være udholdende, som han var udholdende. Vores opgave er at være det amen, der siger, det er sandt. Han er vores ja. Og det er så befriende. Og det vi oplever, jeg går igennem 6 forskellige områder, hvor Jesus er vores ja.
Det er så befriende, at han er vores ja, og vores opgave bliver i tro at koble os på. Det er sandt, han er vores ja. Så bliver jeg fritaget fra selv at være et ja. Så skal jeg ikke være fuldkommen i noget som helst. Min opgave bliver bare at koble mig op og rette mine fingre ind i mig og sige, ham der, det var ham, der levede det liv, jeg skulle have levet. Det var ham, der var retfærdigheden, det var ham, der var udholdenheden, det var ham, der var det liv. Og ved Guds nåde har han givet, at det liv er blevet mit liv. Det jeg skal, det er bare at give mit amen til, hvem han er. Yes. Så vi skal, vi har seks områder, skal vi prøve at se, hvad det bliver. Åh, det startede med ja. Der var ikke flere mål her. Altså, hvis alle Guds løfter er ja, så er der ikke. Så er der jo altid ja. Gud, han er kategorisk i det, han siger, at vi må stole på ham. Første område, hvor Gud, hvor Jesus er ja, det er det direkte. Han er ja til alle Guds løfter. Som der står her i 2. Korinther 1:20. For alle Guds løfter har fået deres ja i ham. Men vi må forstå det, men Jesus, han er ikke bare et teoretisk ja. Nogle gange så gør vi det her som endnu et trumfkort, at vi har fået et ja til alle løfterne. Så beder vi for en syg, eller vi beder for en mulig situation, eller vi har brug for økonomisk indgreb, og så tager vi det her. Vi har fået et ja til alle Guds løfter. Og det er da fint nok. Det er ikke for at sige, at vi ikke skal gøre det. Men Jesus var ikke bare en teori. Jesus udlevede det ja og synliggjort det for os, at han var det. For eksempel så har vi Gamle Testament, der taler. Salme 103 siger, at Gud han tilgiver alle vores synder og helbreder alle vores sygdomme. Dejligt løfte fra Gamle Testament. Og hvad ser vi så, når vi går hen til Jesu tjeneste? Så ser vi gang på gang, at alle, der var syge, der kom, der blev bagt til Jesus. Der er skille vers, hvor der står, og han helbredte dem alle sammen. Så hvad er det, vi har med Jesus? Vi har ikke bare teorien om, at han er vores ja. Vi har en hel evangelierne fyldt op med gamle testamentlige løfter, der peger hen mod dem, og så synliggørelsen af, at Jesus, det menneske, han var, den tjeneste, han havde, han var ja. Alle, der kom til ham, der var syge, blev helbredt. Vi kan tage det med i forhold til dem, der var fangne og bundet. Herrens ånd er over mig, fordi han har salvet mig. Hvad til at sætte fanger i frihed? Og så står der igen, alle, som var dæmonbesat, eller hvordan man skal oversætte det, blev sat fri. Endda, men så snart de kom tæt på Jesus, så begyndte de at råbe og skrige, vi ved, hvem du er. Og så troede han det. Der var omkring Jesus sådan en frihed, at folk vitterligt, den som sønnen sætter fri, skal være virkelig fri. Og det oplever mennesker. Så Jesus, han er ikke bare teori. Jesus er vores ja. Alt, hvad Bibelen rummer af løfter, der er han vores ja. Og det betyder så, at vi skal ikke ind og søge Gud for at få et nyt ja. Vi skal forbinde os med Jesus, som har fået ja. Han har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse i Kristus. Og Jesus udlevede det ja, så vi kunne se det. Så vi kan læse evangeliet og se, okay, han har allerede fået det ja. Hvordan kan det blive nærværende i vores situation? Så det er det første område. Jesus, han er vores synliggjorte, udlevede, demonstrerede ja til alle Bibelens løfter. Så når vi kommer til Jesus, så kommer vi til ham, der ikke bare har fået ja, men har udlevet det, har demonstreret og vist det. Sådan her, det ser ud. Og så siger han til os, I skal gøre større ting end mig. Det har vi alvorligt udfordret af den. Men jo mere vi forstår, at det handler dybest set ikke om os, for han siger videre, for jeg går til faderen, og jeg kæmper for jer. Altså, det handler ikke. Det er fordi, vi er i ham, og så vil han bane vejen for endnu større ting. Men det er fordi, at han er vores ja, og det er i det ja, og i vores amen til det ja, at der lukkes op for alle Guds løfter. Så det er det første område. Du prøver at se, om vi er heldige igen. Det bliver ja igen. Andet område, hvor Jesus er vores ja, det er i forhold til os på Guds vegne. Da Jesus kom, og jøderne han kom iblandt, de havde jo det gamle testamente og en masse religiøsitet. Så de havde ikke forstået
hvor god Gud var. For eksempel så når de læste deres gamle testamentlige skrifter, så hver gang de kom til ordet Jahve, Guds navn, som han gav til Moses, så havde de så nogle andre konsonanter, der fortalte dem, I skal huske, nej, lokaler, der fortalte dem, at I skal altså huske, I må ikke sige Herrens navn, for det er for helligt for jer. I skal huske at sige Herren. Og det gjorde de så, og lærte helt for religiøse lederne til, at Herrens navn er så helligt, han er så fjern, han er så højt ophøjet. Og så har de Jesus, der pludselig kommer og går og blandt dem og kalder ham her Gud for sin far og underviser alle, så siger, når I beder, så skal I sige, Abba, farmand, min far, vores far. Prøv at forestille jer, hvor revolutionerende det har været, at have et forhold til Gud, hvor han var så heldig, at I ikke engang måtte sige hans navn. Levede i frygt for ham, og havde en lang historie af afstand til Gud, og Gud som næsten ikke talte. Og så kommer der en blandt dem, og så siger, nej, nu skal I høre, hvordan ham der, I ikke må sige navn om, det er faktisk jeres farmand. Jesus var vores kæmpe store ja fra himlen, der sagde, hvor vi før kunne have tænkt, kan vi komme til Gud? Har han omsorg for os? Er han for langt væk? Må jeg sige hans navn? Hvor er han henne? Så kom Jesus og udlevede på himlens vegne. Og så siger Paulus og andre, så siger de, han er vores fuldkomne billede på faderen. I ham ser vi, hvem Gud er. Og hvad var det, han viste os? Han siger et andet sted, ingen som faderen sender til mig, sætter jeg bort. Han siger, jeg har udvalgt jer. På alle mulige måder var der fra hans liv et kæmpe stort ja, der gik ud. Jeg vil ikke afvise nogen, jeg vil ikke sende nogen bort. Alle, der kommer til mig, tager jeg imod. Alle er tilgivet. Alle er ønsket. Alle er inviteret til at være børn af himlens Gud. Alt, hvad jeg har at give, giver jeg. Til sidste blodstråbe, som han gjorde på korset. Og hvad blev han? Han blev på Guds vegne for os, at alle kristne, såvel som ikke kristne, kan se på Jesus, og så se, som var det printet ind over himlen. Ja! Himlen siger ja! Han er vores åbne dør, som der står ind til himlen. Han er vores indgang, han er vores åbenbaring af, hvem Gud er, så vi ved ind i alle forhold, at Gud siger ja til os. Personligt til dig. Jesus åbenbarer, at Gud han er for dig. Gud han er for dig. Han siger ja til dig. Med begejstring, ja til at vælge dig, til at adoptere dig som barn, ja til at elske dig, ja til at give sin søn til dig. Man kan ikke elske mere eller give mere, end Gud har gjort for dig. Og det hele er i Jesu liv, og det han gjorde, den demonstration var, at udleve et kæmpe stort ja på himlens vegne til dig. Gud siger ja til dig. Gud siger ja til dig. Og gav sin egen søn for at slå det fast med syvsommersang, at himlens råber ja til dig. Lad nu nok rette igen igen. Ej, det blev ja igen. Og hvis der er nogen, der tror, jeg snyder, så kan en anden også godt komme for. Det tredje område, hvor Jesus er vores ja, det er i forhold til Gud på vores vegne. Da Gud han skabte mennesket, så havde han en intention. Han siger, at vi er skabt i hans billede til at ligne ham. Det er meningen, at vi skulle være et gensvar på, at ligesom han elsker, skulle vi elske. Ligesom han giver sig selv til os, skulle vi give os selv til ham. Og for alle andre mennesker gælder det, at Gud fik ikke det fra mennesker, som han fortjente at få. Det er derfor, vi er syndere. Vi fravælger ham. Vi vil hellere have andre guder. Vi vil hellere rette os efter os selv. Alt, hvad vi ellers vil. Men Jesus. Jesus var den eneste, der til fulde på menneskers vegne gav det ja til himlen. Ja, fader. Selv kort før korset. Da lidelsen, han skal igennem, er så forfærdelig, at alt i ham råber, lad mig flygte, lad mig komme væk. Gud, lad det her bæger gå mig forbi, men dog ikke hvad jeg vil, men hvad du vil. Han var et kæmpe stort ja fra sit liv. Fader, alt hvad du beder mig om at gøre, vil jeg gøre. Selvom står der i Johannes 8:29, der siger Jesus, og han som har sendt mig,
er med mig. Han har ikke ladt mig alene, for jeg gør altid det, der er godt i hans øjne. Jeg gør altid det, der er godt i hans øjne. Så hvis I forestiller Jesus stående her ved siden af mig, så er det ham, der i punkt og prikke i hver eneste lille detalje af sit liv kunne sige det. Jeg gør altid det, der er godt, der vækker til behag i faderens hjerte. Så på menneskers vegne var han det der kæmpe store ja. Ja, far. Ja, himlens Gud. Jeg gør, hvad du beder mig om at gøre. Jeg lever, som du vil, jeg skal leve. Jeg handler, som du vil, jeg skal handle. Jeg afspejler dit hjerte fuldt ud, så at mennesker kan forstå, hvem du er. Der er sikkert en del af jer, der har hørt den der The Blessing song. Er der ikke? Der har kørt nærmest viralt i de her. Den bygger jo stort set bare på teksten fra Bibelen. Hvordan er de samlet nogle af de forskellige velsignelser, der er. Og den rører virkelig menneskers hjerter. Den der oplevelse af en Gud, der vil os så meget. Men hvis man læser fra 5. Mosebog 28, og de første sådan 14 vers, det er der, hvor de fleste af de her velsignelser er, så er der nogle to vers, der går forud for det. Der står der i vers 1 og 2, det var så 5. Mosebog 28, hvis du adlyder Herren din Gud, og omhyggeligt følger alle hans befalinger, som jeg giver dig i dag, vil Herren din Gud ophøje dig over alle jordens folk. Alle disse velsignelser skal komme over dig og nå dig, hvis du adlyder Herren din Gud. Så går det i gang. Velsignet være du, og det ramser op. Velsignet være alt, hvad du har, alle din egen del, alt din indgang og din udgang, hvad din slægt, dine børn. You name it. Der står endda, at Herren befaler velsignelsen at bo hos jer, hos alt, hvad du har. Altså prøv bare at mærke det der udsagn i vers 7. Herren befaler velsignelsen at bo. Står der videre om, at når fjenderne kommer imod jer, Herrens velsignelse vil være så mægtig, at de vil komme en vej, så de flygte af 7 veje. I vil være hoved og ikke hale. I vil komme højere op. I skal låne ud til mange og ikke selv låne, hvis I adlyder Herren jeres Gud. Desværre er jødernes historie sådan, at de oplevede ikke den velsignelse. Guds plan var, at de skulle udmærke sig foran alle andre folk. At de skulle være så velsignede, at folk ville komme og bøje knæ for dem, og så sige, hvad er det for en Gud, I tjener? For den velsignelse, den skiller sig ud. Det var det, der var Guds plan. Men deres vandring med afguder og ikke at adlyde Gud af det ene gjorde, at det blev noget helt andet, som blev Israels historie. Og det er desværre sandt om de fleste mennesker. Der var kun én eneste, som gav Gud det ja så fuldt ud, at Gud kunne velsigne med alt, hvad han havde. Og det var Jesus. Men derfor det her Gamle Testament, det bliver så ekstra levende, for når vi har så det der vers i Nye Testamentet, Efeserne 1:3, der siger, at i Kristus har Gud velsignet os med al himlens åndelige velsignelse, så bliver koblingen der. Og det, der er skønt, er det, fordi ofte det der alt himlens åndelige velsignelse, det er sådan, okay Gud, jeg har brug for en bil, hvordan ser det ud, hvordan får jeg den fra himlen, eller jeg har brug for lægedom, eller sådan noget. Og så nogle gange, så er det godt med de der gamle testamentlige tekster, som gør det nærværende og praktisk. Men det, når man samler dem, så skal man forstå, at det var Jesus, som levede det liv, så at Gud kunne velsigne med alt, hvad han har lyst til at velsigne. Og så placerede han os i Jesus, som i ham er vi et kæmpe stort ja til Gud. Ikke fordi vi selv er retfærdige, men vi bliver en Guds retfærdighed i ham. Og så kan man læse sådan en gammel testament i tekst, og så bare have med sig det der, det her det er på grund af Jesus. Okay, så står det der, hvis du adlyder din Gud om hyggeligt følge alle hans befalinger, hvor du har Gud, det gør jeg ikke. Så hvis det skulle handle om fortjeneste, så kommer jeg ikke til at få de her velsignelser. Men Jesus. Og så har jeg nytidsmænd i 6 og siger, at du har velsignet mig med alt, hvad du har at give i Jesus. Fordi han levede det liv, det ja i forhold til dig, så at du kunne velsigne ham. Og det er det, der er Guds plan med os. Det er derfor, jeg siger, vi skal ikke være så optaget af at blive et nyt ja, eller være så retfærdige, eller være så udholdende, eller være så seje. Alt vi bygger kommer ikke til at ændre det store. Det vi skal blive optaget af, det er brevet af Jesus. Se ham, erkende ham, erfare ham, så at han kan åbenbare ting
så han kan dele ud af det, han har. Fordi at han vil for evigt være Guds ja. Der bliver ikke et nyt ja. Der bliver ikke andre indgange til at bringe vækkelse til Danmark end Jesus. Der bliver ikke andre, der lever sådan et retfærdigt liv, så Gud kan velsigne med alt, hvad han har at give. End Jesus, og det er i vores koblet med Jesus, at vi træder ind i den velsignelse. Jeg læste for nylig en bog af Bill Johnson, som hedder The Defining Moments. Og hele hans opgave, sådan Defining Moments, en engelsk ord, sådan, jeg ved ikke, hvad man skal bedst også, men sådan øjeblikke eller møder, som virkelig definerer os. Så det, han har taget, sådan, jeg tror, det er 13 sådan personer, som virkelig har haft stor indflydelse på den karismatiske og sådan helligåndens komme og kirkehistorie. Og så har han set på deres liv om konkrete møder med helligånden eller Jesus, som forvandlede dem. Hvor de gik fra at være i gårdsøjne almindelige mennesker, og så et møde med Jesus, der gjorde, at de blev folk, der rystede nationerne. Og imens jeg har læst den igennem, så har det bare bekræftet mit hjerte mere og mere, at det er det, det handler om. Det handler ikke om, at jeg skal være udholdende. Det handler ikke om, at jeg skal demonstrere, hvor fantastisk jeg er. Det handler ikke om, at jeg skal bygge op en bevægelse, som bliver wow, imponerende. Det handler om, at vi skal blive så grebet af Jesus. Og få sådan visdom og åbenbaring sådan til at erkende, erfare, hvem Jesus er. At han kan dele med os det, som tilhører ham. I ham er vi velsignet allerede. Det er på plads. En af historien, det med Heidi Bakery-bogen. Det beskrives lidt af historien, men jeg har også set vidnesbyrd med hende. Hun fortæller selv, hvordan efter hun var kommet som missionær til Mozambique, og i den første lange tid, det var ikke en succeshistorie. Der var ikke det store gennembrud. Hun var ikke en, som nogen kendte. Hun havde kom derfra, og det så ikke særlig godt ud. Der var økonomi, hang i laser, og hun var selv voldsomt syg med noget lungebetændelse. Og så kommer hun til Toronto. Og hun har egentlig lyst på det tidspunkt til at opgive det hele. Hun har lyst til at komme hjem. Hun siger, Gud, lad mig få et arbejde i Walmart. Et almindeligt arbejde, hvor jeg ikke skal forholde mig til mennesker mere. De havde startet et par børnehjem og havde ansvar for en masse børn, og det var stort set det, de havde gjort. Og så nu var hun blevet rigtig syg. Nu er det første Gud, han gør, det er at til mødet, det er så helbredet han. Der er en, der siger, der får et kundskabsord op for ham, og siger, der er en, der har lungebetændelse, nu bliver du helbredt. En missionær med lungebetændelse, og så træk vejret dybt, så gjorde hun. Men nu er det næste, der sker, det er så, at Jesus viser sig for hende. Og omkring Jesus, så er det ikke bare Jesus, så står der en masse andre mennesker. Og fra hendes indre, hun er jo et sted, hvor hun er klar til at opgive. Fra hendes indre, så kommer der en kæmpe stor, nej! Fordi de der millioner af mennesker, eller så mange mennesker omkring Jesus, jeg orker ikke at forholde mig til mennesker. Så nogle gange så er de der folk, der råber og skriger, eller så nu ved vi ikke, hvad der foregår. En, der står midt i sådan et møde, og hækkerne virker, og der er lovsang på, og så står der en, der råber, nej, nej! Fordi det var hendes svar. Men i mødet med Jesus, han bare kommer til hende, og bare, han giver noget af sit kød til hende. Og siger, spis. Og så siger han, spis det her. Og så siger han, spis, for der vil altid være nok. Jeg døde for, at der altid skulle være nok. Og så tager han en bager, og så tager han blod og vand og blander det. Her, der vil både være lidelse og velsignelse. Og det han dybest set spørger ham ved det møde, der han spørger, må jeg give dig en Mozambique? Og hun sagde ja, og havde 7 dage, hvor hun virkelig mødte Jesus der. Og det var det fuldstændige omdrejningspunkt fra før og efter. Mødet med Jesus gjorde, at en ellers ukendt person, som ikke havde den store succes, som den smule økonomisk støtte, de havde, den var faktisk ved at forsvinde, fordi når deres bagland hørte, at de havde taget til de her møder, så ville de ikke støtte dem længere. Så syg, at hun næsten ikke kunne være der længere. Så træt af mennesker, hun ikke kunne være i det, men Jesus. Mødet med Jesus, som har vundet, betalt prisen for at have alle vores nationer. Hvis der er en på samme måde, der vil møde Jesus og give sig selv op, han har sejret i Danmark.
Og det han har brug for, det er konkrete mennesker, der vil søge ham. Læg livet ned for ham. Lad ham være jaet. Og vi bliver et kæmpe stort amen, der er bare så optaget af ham, så er det i åbenbaringen af, hvem han er, vi kan se ham. Visdommen og åbenbaringen som til at erkende, hvem han er, med vores hjertes øjne oplyst, så vi forstår håbet for Danmark. Hvilken arv, der venter os. Herligheden i rigdom, Gud vil give os. Styrken, som virker oprejst af Jesus fra de døde, ved at se Jesus. Hvis vi skal have vækkelse i Danmark, så handler det ikke om udholdenhed. Det handler ikke om, hvor meget vi kan bede. Det handler allermest om, hvor meget vi kan blive grebet af Jesus. Jesus, da han råbte, det var fuldbragt på korset, så var det fuldbragt. Vi kan ikke lægge noget til. Det eneste, det er, at vi kan komme til ham, som er jaet, og give ham vores amen. Komme til ham, som er velsignet på grund af det liv, han levede. Og så fra ham få. Jesus siger, profetisk igen i salme 2. Spørg mig, jeg vil give jer nationerne som dit afløg. Og der kommer vi til ham, som har fået alle nationerne, fordi ej er givet al magt i himlen på jorden. Gå derfor ud. Men vent indtil I får kraften fra det høje. Ikke også? Der er et møde med ham. Et møde med Jesus, som er vores ja, som udruster os, forvandler os til at kunne forvandle Danmark. Yes. Er der en, der lige har lyst til at prøve at kaste, så vi kan se, om det er rigtigt, det er ikke bare mig? Det bliver et ja igen. Fjerde område, hvor han er vores ja, det er i forhold til straf og dom og død. Så i Isaias 53, og vers 4-7. Men det var vores sygdomme, han tog. Det var vores lidelser, han bar. Og vi regnede ham for en, der var ramt, slået og plaget af Gud. Men han blev gennemboret for vores overtrædelser, knust for vores synder. Han blev straffet for, at vi kunne få fred. Ved hans sår blev vi helbredt. Vi flakkede alle om som får. Vi vendte os hver sin vej, men Herren lod alt vores skyld ramme ham. Han blev plaget og mishandlet, men han åbnede ikke sin mund som et lam, der føres til slagtning, som et får, der er stumt, mens det klippes, åbnede han ikke sin mund. Jesus sagde ja til dine synder, til dine sygdomme, til dine forbandelser. Han vidste det bæger, han drak. Han vidste, hvad han gik ind i. Og han sagde ja. Og jeg tror også, det i forhold til at gøre Jesus til vores ja, så er det også godt at møde ham personligt som den ja til dit liv. Han siger ja til at bære dine synder, dine forbandelser, alt det som sygdom i dit liv. Han har sagt ja, og han vil, at du skal møde ham som det ja. Ikke som en teori om et ja. Han vil, at du skal have et møde med ham. Der er så mange mennesker, der kan fortælle historier om, hvordan mødet med Jesus blev der. De blev helbredt. Det er ikke bare evangelierne. Jeg har hørt så mange vidnesbyrd om, at folk fik et syn, og det er de så et syn i Jesus. Så var det sket. Jesus siger ja til dine synder, til dine sygdomme, til din straf, til dine forbandelser, alt hvad der er negativt vendt mod dig, der siger han personligt ja til dig. Jeg tager det på mig. Kom til mig, alle I, som er trætte og tynget af byrder, og jeg vil give jer hvile. Underforstået, jeg tager det på mig. Jeg tager det mod dem. Så Jesus, han også, det springer jeg lidt videre til det næste, han er vores ja i forhold til vores byrder og problemer. Det, jeg citerede der i Matteus 11:28, kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Jesus, han siger ja. Vi har et ja. Alle Guds løfter vil Gud give os, men han ser på os personligt, og så siger, jeg vil bære det, som er tungt for dig. Kom til mig. Ikke bare der, hvor du er, så tager jeg byrden. Nej, kom til mig. Det handler om Jesus. Der er et møde med Jesus, hvor han skal overdrages det, du bærer. Men han har på forhånd sagt, jeg vil bære det. Jeg vil ikke, du skal bære de der tunge byrder. Dem vil jeg bære. Jeg ved ikke, hvor I er i dag. Det kan være,
der er problemer i ægteskabet, hvad I bærer byrder i forhold til børn eller børnebørn, eller vi har alle sammen byrder, og her har vi Jesus, der siger, kom til mig. Kom i møde med mig, kom og se mig, kom og lad mig blive løsningen på jeres problemer. Hmm. Ikke teorien om det, vi skal væk fra et teoretisk møde om, hvad Bibelen fortæller os. Det er Jesus, der er ja, og han er levende, han er den samme i går, i dag, til evig tid. Og han siger, kom, og Helligånden er givet til os for at pege hen på Jesus, for at herliggøre Jesus, for at åbenbare Jesus. Det er ham, der er visdommens, åbenbaringens ånd, som åbner vores øjne til at se Jesus, det hele hans dagsorden. Se Jesus, og det er ved at se Jesus, at vores problemer bliver løst, at vores sygdom bliver helbredt, at vores nationer, familier bliver forvandlet. Det er ham. Kom, siger han. Og så siger vi, vi giver ham lov til at være vores ja ved at komme. Okay, du siger ja til mine problemer, nu skal du høre, der er ret mange af dem. De er lidt store i mine øjne. Kom. Kom. Kom og mød mig. Ikke bare som en eller anden bøn, der skal bede, så nu har jeg bedt bønnen, og så er det overstået. Nej, kom og epigenosmo. Kom og virkelig erfare mig. Kom og mærke, hvem jeg er. Kom og have et møde med mig, så jeg kan blive nærværende ind i det, som er tungt for dig. Så du kan gå fra det møde, hvor jeg bærer dine byrder, og jeg har udrustet dig, så siger Jesus, du skal bære min byrde. Men den er let, og den er gavnlig. Det er det, han siger i forlængelse. Det er det, Jesus vil. Jeg vil tage det, som er tungt for dig, væk. Og så vil jeg give dig i stedet livsopgaver, som er skræddersyet til dig. Det er sådan det udtryk, jeg brugte før. Han har ting. I stedet for at have den der dårlige samvittighed over, at du skal frelse hele din by, så har Gud en skræddersyet ting. Din nabo, og jeg har en dag en idé, hvordan du skal gøre det. En speciel måde, der vil indsige din nabo. Du skal bare give den og den tid til den her person. Og de idéer, der kommer fra Jesus, så siger han, de er gode og de er gavnlige. Det er den slags idéer, som er livgivende, hvor vi træder ind på noget, hvor vi tænker, wow, hvor var det godt. Og det er det, Jesus kalder os. Kom og mød mig. Giv mig det, som er tungt, og lad mig vise dig. Lad mig lukke op for det liv, de idéer, de planer, som er livgivende for dig. Skal vi lige prøve en sidste gang med terningen? Ja, vil du prøve? Ej, det blev ja igen. Sidste ja, jeg vil fremhæve, at Jesus er, det er, at Jesus, han er vores ja, og vi giver ham vores amen. Men når vi fokuserer på ham, og vi bliver optaget af Jesus, så ændrer det noget i os. Så bliver vi forvandlet. Det står i Ezekiels bog 36, vers 26-27. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer et hjerte af kød. Jeg giver jer min ånd i jeres indre, så I følger mine love og omhyggeligt holder mine bud. Det taler profetisk frem om den nye pagt, der vil komme. Det er Jesus, der vil bane vejen for, hvor Helligånden vil komme ind i os. Så siger han, jeg vil tage det der stenhjerte, der er i dig. Hårdhjertethed, selvoptagethed, alle de sår, du bærer. Alt det vil jeg komme ind i, og så vil jeg give dig et hjerte af kød, der helt naturligt har lyst til at gøre det gode. Og for mig, når jeg ser på Jesus, så er det det, han gør. Han er vores ja, og det er så befriende, at jeg bare skal sige, ved du hvad, Jesus, tak, at du er mit ja. Du levede det liv, jeg skulle have levet, og jeg tror på det af hele mit hjerte. Men når jo mere jeg bliver grebet og kommer tæt på ham, og jo mere hans ånd får lov at forme mig, så tager han og begynder at forvandle mig, så jeg kommer til at ligne ham. Og så begynder jeg at blive et ja til Gud, og fra Gud til mennesker, og i forhold til løfterne, så begynder jeg at se, at Guds løfter bryder igennem i mit liv. Mennesker begynder at møde hos mig et kæmpestort ja fra himlen. De begynder at opleve, er jeg så elsket? Er jeg så tilgivet? Gud begynder at opleve for mig et gensvar fra mit hjerte. Og det er ikke menneskepræstation, det er ikke mig, fordi det jeg skulle gøre, det var bare at sige amen til ham. Men i mit amen til ham og i min grebethed af, hvem han er, så sker der noget i mig. Så begynder jeg ved hans overnaturlige værk at blive et ja til Gud. Så siger Paulus der i Galaterne 2:20, der det ikke er mig, der lever, men det er Kristus, der lever i mig. Eller som man siger et andet sted, livet er Kristus. Jeg vil bede for jer, bede en bøn, og bare prise Gud her lidt, og så vil jeg slutte af med en sang.
Er det okay? Ja. Jesus, vi bliver aldrig færdige med at tilbede dig. Nej. Når vi kommer og læser om åbenbaringens bog, så ser vi tilbedelse i himlen for det slagtede lam der. Selv livsvæsenerne, de 24 ældste, kaster sig ned, og så ligger deres kroner for dig for at sige, at al myndighed, al ære, al styrke, vi havde, kom fra dig. Og der vil vi alle sammen bøje os ned for knæet og så sige, Jesus, hvis der er noget af værdi, der skete i det her liv, hvis der er noget, der skete igennem mig, som er godt, så skal du have æren for det. For det hele kom igennem dig. Det startede med dig. Du var troens banebryder, du var troens fuldender, du er alfa og omega. Jesus, det hele i Guds plan starter og slutter med dig. Du er vores ja. Du er vores ja. Du er vores ja. Du får også ja til alle Guds løfter. Jeg er så glad for, at det ikke bare er teori, at jeg kan læse i Bibelen og se det malet for mine øjne. Jesus bliver nærværende, hvor jeg ser de syge blive helbredt. Jeg ser de fangne sat fri. Jeg ser mennesker forvandlet. Jeg ser forsørgelse af 5.000, der får mad og mere end det bare for en lille drengs madpakke. Jeg ser alt, hvad gammeltestamentet har af løfter, ser jeg i dig, Jesus. Ikke bare teorien, men jeg ser det malet for mine øjne. Sådan jeg kan dagligt komme til det og bare se på dig, Jesus. Kæmpe stor ja. Et ja, der bliver levende og springer ud af Bibelen ind i mit liv. Til at blive et ja ind i mine situationer. Elsker det ja, du er fra himlen. At du har åbenbaret, at vi er børn, vi er elsket. Du har åbenbaret faderen, så han ikke egentlig skal frygte. Så jeg ikke må sige hans navn, men at du åbenbart, at vi er kongebørn, at vi er inviteret ind, vi er tilgivet, at vi med frimodighed igennem dig kan gå lige ind til det allerhelligste sted i universet, fuldstændig afslappet og vide, at vi har et plads ved festmåltidet, plads ved kongens bord, alene på grund af dig, Jesus. Tak fordi det kæmpestore ja, du giver os fra himlen. Ja til alle, som vi kan give videre til andre. Og tak fordi du levede det liv, Jesus, til sidste blodstråbe, hvor du gjorde alt, hvad Gud kaldte dig til at gøre. Du levede det liv, som jeg skulle have levet. Sådan at jeg kan pege på det liv, og så sige, det der, det er ikke bare mit forbillede, men det er mit liv. Nu dør jeg, og så fremover, så er det det liv, jeg lever. Så er det ham, det handler om. Jesus, det er bare så begejstret for. Der er sådan en lethed, sådan byrderne fjernet fra mine skuldre, og jeg ved, det bare handler om dig. Så er det ikke Peter, man skal se på, så er det Jesus. Og så kan vi alle sammen være optaget af Jesus og vide, det er ham, det handler om. Det er dig, det kæmpe store ja, der gør hele forskellen. Det er dig, der bringer vækkelse og forvandling. Og vi står bare sammen som en skare, der bare giver dig vores arme og tilbedelse og bare siger tak, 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 Jesus. For det liv, du levede, for det, du gav. Fordi ja, du var på så mange forskellige måder. Og Jesus, vi beder om, som Paulus beder, vi beder om, at du må udgive visdommens og åbenbaringens ånd. Så vi virkelig må møde dig. I Jesu navn, jeg var frigør. I Jesu navn, til dig den enkelte. Grib det, at Gud vil give dig visdommen. Og åbenbaringens ånd til at møde Jesus, til at se ham, til at erfare ham, til at opleve, at dit hjertes øjne bliver oplyst, så du virkelig møder ham. Og så oplever, at det er i mødet med ham, at håbet bliver tændt. Det er i mødet med ham, at løsningerne bliver givet. Det er i mødet med ham, at din familie bliver reddet. Det er i mødet med ham, at dine vanskelige situationer bliver løst. Det er i mødet med ham, at herligheden fra himlen bliver frigjort. Det er møden med ham, at al himlens åndelige velsignelse flyder. Og jeg bare velsigner ham til, at han møder med Jesus. Til at blive som en Heidi Bækkel, til at blive som så mange andre i kirkehistorien, som døde selv. Man så Jesus og kom til at leve for Jesus i en grad, hvor de kunne ryste nationen. Jesus, det er det, vi har brug for. Vi vil, at du skal være jaet. Du skal blive større, vi skal blive mindre. Jeg bare velsigner alle her, hver der tager imod det, til på en særlig måde at søge dig og forvente Jesus
at det du har lovet, det vil du give os, når du fylder dit ord op med billeder af hvem du er, og inviterer os til at få visdom og åbenbaring, så inviterer os til at skue dig, inviterer os til at møde dig, du siger, kom til mig, så tror vi dig på det, at du ønsker at møde enhver af os, og give os en levende erfaring af, at du er vores ja. Alle løfterne er det igennem dig, vi får vores ja. Hele himlen giver os et ja. Priser dig, Jesus. Lad det ja, du er, blive malet for vores øjne. På alle områder. Vores personligt til den enkelte, hvor du har taget vores synder, vores straffe, vores domme. Jesus, vi har brug for møder, der hvor der er mørke og selvbebrejdelse og skam. Vi har brug for møder med dig og se dig i øjnene. Vi har brug for erfare, at vi er tilgivet der, hvor vi ikke kan tilgive os selv. Jesus, det er en møde med dig, ligesom du har gjort det nogle gange i mit liv. Ja. Det er en møde med dig. Vi får vores ja, vores tilgivelse og vores forløsning. Mm. Bare jeg beder, bare med nød på mit hjerte for folk, der virkelig har svært ved at tilgive sig selv. Jesus, spring igennem med din kraft og bane vejen for, at de kan møde dig. Og i dine kærlige øjne, i dine tilgivende øjne, at de skal opleve, hvor totalt elsket de er, selv når de ikke engang kan elske sig selv. Jesus, du er vores ja. Og Jesus, tak også for, at du har givet os din Helligånd. Så selvom at vores opgave det er at leve dit liv og ligne dig og være rettet mod dig, så mens vi gør det, så har du Gud selv kommet og bo i os, så at vi kan blive forvandlet. Ikke noget, vi selv kan tage æren af, det bliver dit værk. Og det er vi også bare taknemmelige for. Tak for, at vi kan blive forvandlet. At vi kan blive gaver til mennesker omkring os, gaver til vores ægtefæller, gaver til vores børn, at din forvandling gør, at vi bliver ja. Der bliver løsninger igennem os, der bliver genoprettelse, der bliver forsoning. På grund af dit værk, Jesus. Det tager vi imod. Også der, hvis der er konkrete mennesker, der har brug for forsoning og genoprettelse og hjælp. Jesus, vi bare tager imod. Det er dig, der er det. Det er dig, der giver det. Og i møde med dig, frigørelse. Amen. Amen. Jeg vil synge en sang, der hedder Mit Hjertes Læge. Jeg skrev den for et par måneder siden, og jeg synger den dagligt over mit eget hjerte. Fordi at fordi hvis jeg skal være ærlig, og noget af vandringen for mig, især med faste, det jeg har oplevet allermest af faste gør, det er synliggør mit eget hjerte. Alt der er sygt, alt der er dødt i mit hjerte. Og jeg er blevet så bevidst om, at mit hjerte forventer ikke det, Gud har lovet. Det kan godt være, at jeg har teologien på plads, men dybest set, så forventer jeg ikke det, Gud lover mig. Der er så mange fantastiske løfter om lægdom, om genoprettelse, om forsørgelse, om hjælp, om forsoning. Og hvis jeg virkelig troede på det, Jesus lover, så ville jeg være den mest lykkelige menneske, der omvandrer og tænke, ej, nu bliver det godt at se alt det, han har lovet, ind i min situation, ind i min familie. Hvis jeg virkelig troede på det. Og når vi som kirke ikke er så begejstrede som det, så er sandheden jo, fordi vi ikke virkelig forventer det. Altså, det kan godt være, at vi har teologien på plads, men vores hjerter forventer ikke det som noget, vi virkelig kommer til at se. Så jeg har været dagligt, så synger jeg den her sang ind over mit hjerte, som har sådan et vers, hvor jeg siger, du lærer mit hjerte at forvente gode ting i dig. For du holder, hvad du lover. Du lærer mit hjerte at forvente gode ting i dig, for du er altid god. Og det er sådan en processang, som jeg selv tager mit eget hjerte i dag, efter dag, efter dag. Mine børn kan også synge med på sangen, fordi jeg har hørt den mange gange. Og der vil jeg tage jer, slutte af med en proces med jeres hjerter, og bare invitere jer til at give jeres hjerter til Gud. Thank you.
hvad du lover. Lad mit hjerte at forvente gode ting af dig, for du er alt. Så jeg giver dig mit hjerte, du er alt. Mit hjerte slag, du er alt. Jeg giver dig mit hjerte, du er alt. Vi giver vores hjerte til dig, Jesus. Du skal være vores ja. Du som er vores ja. Vi kommer som din pris, som din belønning, som dit amen. Kom og bare anerkender, det skal handle om dig, Jesus. Det er dig, der er svar. Det er dig, der er løsning. Det er dig, der er Guds geniale plan. Det er dig, der er Guds mysterium. Det er dig, det hele handler om. Og jo mere vi bliver grebet af dig, jo mere vi bliver forbundet med dig, jo mere du kan gøre igennem os. Så vi giver dig vores hjerte, Jesus. Ja. Giver dig nogle skrøbelige og sårbare, som de er. Eller hårde og knust, eller sårede, hvad end de er. Jesus, den bedste gave, vi kan give til dig. Giver det til dig, og bare tror på, du vil helbrede vores hjerte. Amen.